Det her, det er en Harley Davidson Softail fra 1987. Den har taget mig cirka 300-400 timer at lave den her cykel. Og den var helt standard, da vi startede med den. Temaet, det skulle være noget med spil at gøre. Og så, ja, så gik det så lidt vidt til, hvad det er. Så navnet fik vi. Gambler, synes vi var rimelig sejt. Så har vi fået, for eksempel heroppe på styret, der har vi fået lagt kortspil ind, hvor det er en dead man's hand. Gamle cowboy, der blev skudt samtidig med, han sad med den hånd. Ikke? Olietank med de forskellige terninger og skærmene. Jeg har selv lavet tanken der. Har jeg købt en skal, som jeg har stretchet og lavet det her på. Der er nærmest lavet alt på den her. Jeg elsker at køre motorcykel. Når solen skinner, og det er bare derudad, så er der ikke noget bedre. Konen kan godt lide at køre bag i. Hun tør ikke selv at køre. Vores datter på 18, hun elsker også at køre. Vores søn Sebastian, han er også godt på vej. Så han skal vel også have en dag. Kom så, giv den gas! Yeehaw!